kærlighed, hvor kravene vinder. Nu kommer der kærlighed til Lolland Falster. Hold da op. Der har aldrig været så mange piger i banden før. Altså, jeg vil have en kæreste. Skål, drenge, og held og lykke. Jeg har jo en god charme. Det skal nok lykkes. Nu går vi i gang. Er du nervøs? Ja, jeg synes jo helt klart, at Morten han ser bedst ud af dig. 20 piger på én gang. Det har jeg sgu aldrig prøvet før. Nikolaj, er du lige så arrogant, som du udstråler? Vi begynder faktisk at sidde og have sådan et lignende ømt øjeblik, da de andre er gået. Og nu bliver det sindssygt svært.